Hej, jeg er Sune Belysion fra Belysion Coaching. Og i denne her video, der vil jeg fortælle lidt om den hypnose, som hedder Boost Selvværd og Energi. Det er en hypnose, som ligesom navnet siger, har til formål at booste dit selvværd og dit energiniveau. Fornemmelsen af at have energi. Så den er specielt henvendt til dig, som måske nogle gange har tendens til at føle dig en lille smule nedtrykt, en lille smule energiforladt. Jeg har haft en afprøvet med rigtig mange af mine klienter efterhånden, og jeg har fået god feedback på den. Så den kan jeg varmt anbefale. Den en hypnose-lydfil kan jeg ikke nødvendigvis erstatte terapi, men det kan være et godt supplement til terapi, og specielt om vinteren eller efteråret, hvis det er der, hvor du føler lidt mere tungsindig ned, så er den rigtig god. Tak fordi du lyttede med.